Værsgo. Okay. Husk at tygge det. Her, tør dine fingre. Her. Velbekomme. Hvordan føles det? Det er stærkt. Har lidt styrkeforskel på det, ikke? Ja, ja. Ikke i nærbølge. Nej, jeg synes, du gjorde det godt, gamle. Ja, det synes jeg, jeg fandme godt nok. Jeg tager ikke mælk. Det var bare rent sted i, ikke? Fedt nok, gamle. Sådan. Det er sgu hardcore, det der. Ja, det er fint. Ja, det er det. Fint. Tak for det. Kan du lige synge en vimo? Ja, det kunne jeg. Du gjorde det, gamle. Jeg synes, det er fedt. Ja. Nu er det stoppet nul. Tag dig bare en tår mælk. Nej. Jo. Nej. Det var fadens. Jo. Ja. Kan du mærke, det hjælper? Ja. Du skal skylle det rundt ind i munden, ja. Mælken, hvis du vil have den fuld effekt. Men det tager det altså ikke helt. Nej, nej. Men det hjælper. Og gamle, du er på topstykket også, kan jeg se, gamle. Du sveger ude øjenlåne. Det er sgu fair nok, gamle. Den er stærk. Hvad mener du så? Så vil jeg have at spise en af verdens stærkeste. nu. Vil han lige sige til? Jeg har mælk nok. Om jeg har mælk nok. Her. Ej, nu får jeg sgu helt ondt af ham. Har du selv noget, du vil sige, gamle? Nej, de læb, der diger, gamle. Prøv at se underlæben. Ja. Ja, det kommer ikke lige med det samme, vel? Nej, det gør det ikke. Jeg bliver måske over snart lige, da jeg ikke synes, det er ikke. Nej, nu skal vi være søde. Her, der er mere mælk. Nej, det er den stærk, gamle? Ja. Er det det stærkeste, du har prøvet? Ja. Skal du have mere? Nej. Sluk for det lort. Det er ordentligt, gamle, vi runder af. Du gjorde det godt, synes jeg. Ja, det gjorde jeg.